Hej, velkommen til episode 2, part 2. Grunden til at jeg laver op i parts nu, det er fordi at ja, det er så. Hvor fuck fik jeg lige pludselig bare den nu? Man kan sige, det er fordi jeg skulle på toilet, okay? Og så jeg kunne virkelig ikke holde mig, og så skulle jeg jeg mangler sten. Så skulle jeg jo på toilet, det er så skide der. Så blev jeg nødt til at dele den op i parts, så hvor fuck tog jeg 4 stykker sten? Så det blev bare parts og alt muligt, og det synes jeg er fint nok. Jeg synes det er fint nok. Kom an på hvad I synes, men så bliver det. Så må jeg sgu klage så må jeg klage i kommentarerne. Fordi der er ikke nogen der skriver i kommentarerne. Og det er pisse-irriterende, at der ikke er nogen der skriver i kommentarerne. Fordi jeg vil virkelig gerne have, at I skriver i de kommentarer. Så for eksempel I kan skrive, hey, kan du lave en let's play ud af det der? Og det kan jeg godt se på, om jeg kan jo. Så vil I gerne være søge og skrive i kommentarerne til mig. Det vil jeg blive glad for. Nu finder jeg dødt. Hvorfor finder jeg dødt? Jeg gider ikke finde dødt. Ja. Jeg sidder og gør det mest kedeligste, I nogensinde vil se på. Så fandt jeg fandme alle noget kul. Det var fandme dejligt. Hold da kæft, hvor dejligt. Ja, jeg sad helt ved at optage den samme dag, som jeg lige har optaget. Jeg ved hverken, den kommer ud den samme dag. Nu må vi få se. Det kan godt være, den gør det. Kan I ligge og se den om aftenen og ligge og sige, den er dejlig. Ja, jeg tror snart ikke, jeg gider det her mere, og sidde og mine og pisse og lort. Hvor meget kul fik jeg? Jeg fik over 2000 oppe i kisten med det. Kisten? Hvad fuck kisten? Oppe i ovnen, men det er godt. Ovnen er gode. Mod min mor. Så kan jeg også lige få kogt det her chicken. Så jeg tænker, at hvis jeg går op her, så skal man gå op i sit hus. Måske. Ja, det gør jeg. Og lige fælde alt det her. Der er også en mountain derovre, så. Men ja, det gør vi skal lige fælde de her træer. Så kommer det til at tage en helvedes masse tid. Så en helvedes masse tid. Og det er pissekedeligt at kigge på, det ved jeg godt, for jeg selv kigger på så meget ting, lort ting. Og I må også gerne give mig nye idéer til, hvad jeg kan gøre. Har I, hvad jeg kan bygge. Det må I meget gerne.
Jeg skal lige lave den her. Når jeg har dem. Så tænker jeg, så kan man jo komme op til sådan et hus heroppe. Måske. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gjorde det der, men så kommer man her for eksempel. Så skal der være sådan... Ej, ved I hvad, det gør vi sgu ikke her. Det bliver for dumt. Det er for dumt at gøre det her. Med alle træer, det kommer ikke lige til at passe ordentligt. Så nej, det gør vi ikke. Nope, just tester. Husk at like min video og det. Subscribe på mig, det vil jeg være meget glad for. Så hvis jeg nu går herover. Herom. Og herop. Nej, jeg tænker bare, at vi beholder noget. Jeg tror ikke, vi skal have den hus heroppe. Det er dumt. Jeg tror, det bliver alt for dumt at gøre det. Så kommer det til at tage alt for meget tid. Men så kan vi jo gøre sådan, vi laver forskellige rum. For eksempel... Nu kommer der kraftigt med gravel, nu må de stoppe. Det gider jeg jo ikke have det. Jeg gider ikke gravel. Okay, det er kun lige der. Okay, og så lige lidt mere. Og så lige lidt mere. Og så lige lidt mere. Hold kæft, der er meget. Eller jeg bruger min iron pickaxe til det nu. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skal lave derinde, så det finder vi også lige ud af. Bare lige have bygget det til ordentligt her. Med smeltet sten. Jeg laver bare lige 32 af dem. Det går da bare helt suverænt her. Kan vi lige få se, hvad vi gør. To mere end, ja, 2 mere end, det gør vi. Den bliver min væg, den der så. Ja. Jeg tror, at de her afsnit kommer til at hedde Helene, der er Minecraft, der er Helene, tilbygning af hus. Eller indretning af hus, jeg ved det ikke endnu. Kommer an på, hvad der kommer til at ske med det her rum. Kommer et lidt smart herinde måske jo, altså. Nu vi får se. Jeg har nogle fakler her, ikke? Okay, så lige gøre sådan her, kan jeg ikke? Så
Bare en fakkel mere. Nå, det var fandme nok. Men vi varmer lige alt det der i stedet for, fordi, eller stadigvæk hedder det. Det kan vi måske ikke bruge jo. Så kommer det til at blive lidt smart. Den her, for eksempel chest room her. Ja. Her siger vi gør... Sådan her. Så bare en masse forskellige rum hele vejen hen ad her. Så en rum med hans farm for eksempel, og så videre, og så videre, og så videre. Chest room her. Nu skal jeg se, hvordan jeg vil lave det, altså. Det bliver helt vildt smart. Men det vil så sige, at jeg skal ned og mine. Og det giver I ikke at se på. Eller hvad, eller ved det, eller fordi det kan være død lave eller sådan noget, men så for fanden der. Men jo, vi miner sgu bare lige. Kan vi se, om vi kan finde noget iron, for det skal jeg bruge. Så det jeg vil lave. Jeg ved aldrig, hvad jeg skal sige, når jeg miner. Så er jeg bare sådan helt... What? Come on. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Så det må jeg lige leve med. Jeg gider ikke til at hakke de kul der. Det kan vi gøre senere. Når vi får brug for noget. Jeg gider ikke til at hakke, det gider jeg virkelig ikke. Nu siger jeg gider ikke. Fordi det gider jeg ikke. Så må jeg sgu smække en kommentar og sige, nå noob, hak du det kul. Fun man, dumme kuling. Ja, han bliver næsten nødt til at hakke det. Fucking lord. Fucking lord. Jeg kan kul. Kul. Okay, det er så... Yes. Hvor meget? 8. Holy shit. Holy shit. Ja. Meget godt. Jeg har 8 iron. Tak for det. Så tænker jeg, at det skal være sådan... Ja, nu må vi se, hvad vi laver. Jeg skulle lige have lavet en mere. En iron pickaxe mere.
Det er 3, det var den ene. Ja, det passer fucking. Sådan. Det kan vi allerede begynde at lave nu så. Fuck yes. Bam. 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 Har vi sgu lige 3 iron tilbage der. Det er sgu perfekt. Så skal vi bare lige lave et par kister her. Hvad snakker jeg om? Skal vi trække? Nu har jeg så 8. Det her er fucking smart. Selvom jeg skal have flere tripwires. Skal jeg have 2 tripwires mere? What the fuck? Skal jeg have på kister med her? Smart, smart, smart. Hold kæft, det bliver godt det her. Nu ringer min fars mobil. To sekunder YouTube. Nå, det nåede jeg ikke, så det videre. Hvor meget læder var det jeg har? Er det jeg har? Okay, skal jeg flytte ikke så. Det bliver rigtig smart det jeg laver nu. Prøv lige, hvor er det godt. Jeg tror faktisk vi laver bare stiks ved dem der. Rigtig ikke, sådan. Sådan der, så kan man bare lige gå ind og åbne dem der, sådan noget der. Yes. Nå, det var den episode af part 2 af episode 2. Så vi ses i episode 3. Bye bye.